tak til Foodfestival. Har vi lige en godt læg tilbage en pause. I går, så vil vi fortælle noget om GVS kompositioner. Værsgo. Okay. Jeg har også været dirigent for et råbekor, så jeg prøver lige at gøre det på den måde, fordi jeg er nødt til at kigge på nogen og smide væk og... Yes, vi kører. Hvad nu, hvis man kunne gå igennem en skov som denne her, opleve den fuldstændig som man plejer, men samtidig høre musik, som er skræddersyet til omgivelserne og skifter alt efter, hvor man går hen og hvordan man vender sig. Altså bliver et ekstra lag, som man oplever oven på virkeligheden. Det var nogenlunde den forestilling, som gav mig en idé til, at måske kunne man bruge GPS-teknik som baggrund for at lave musik, lydkompositioner. Det er et projekt, som stadig er vældig meget i idéfasen. Jeg vil prøve at give et lille indblik i tankerne omkring projektet. Jeg er komponist, og min interesse i projektet er altså fra den vinkel af, det er, hvordan kan man bruge den her teknik som kompositorisk værktøj. Det vil sige, at der er også en hel masse, jeg ikke ved, blandt andet en masse om teknik, og det har jeg så skulle prøve at finde ud af, sådan lidt hen ad vejen. Det startede med et værk, jeg lavede, som hedder Drømmemaskinen, som er for kammerensemble og en installation, som inddrager publikum. På den måde, at publikum kunne aktivere nogle sensorer fysisk, og så genererede det noget elektronisk lyd via et computerprogram oven i kammerensemblets lyd. GPS-ideen er altså, at man kan bruge input fra en GPS-sensor, som kommer giver input til et computerprogram, som så omsætter det i musik, i lyd. Og det vil så ændre sig alt efter, hvor man bevæger sig hen, fordi så vil GPS-signalet jo så ændre sig. I computerprogrammeringen, der kan man lade de her forskellige sensorinput, som kan være alt muligt, påvirke parametre i musikken. Og helt enkelt, så kan det være stoppe og starte lyde, eller man kan styre forskellige elektroniske effekter. Og ja, så er det sådan set kun fantasien, der sætter grænser. Det bliver bare mere indviklet efterhånden, som man tænker. Man kunne forestille sig, at det her det, kunne måske udvikles til, at man kunne bruge det på mobil. Det kunne blive en app. Fordi alt er i princippet til stede i sådan moderne smartphone her. Der er GPS, der er computerkraft, der er en lydudgang med høretelefon. Og til det her projekt, så har jeg så været nødt til at selvfølgelig finde ud af noget omkring det her GPS-teknik. Og det er ikke mange af jer, der vidste. Jeg vidste ikke, at der ligger Dansk GPS-center i Aalborg. Så dem var jeg oppe og snakke med, og de er nogle vældig søde og meget nørdede mennesker, som ved en hel masse om GPS. Det de blandt andet kunne fortælle mig, det var, at et GPS-signal, der kan man få forskellige typer inputs, forskellige typer informationer ud. Der er et beregnet signal, som er det vi kender fra en bil-GPS, hvor man altså får et fikseret koordinat ud. Men så er der også et rå signal, som er noget mere levende og ændrer sig noget hurtigere. Og så er der registrering af satellitterne og deres positioner på himlen, som også ændrer sig. Med de her forskellige inputs, så er det jo ikke bare mulighed for at lave en musik, der påvirkes af, hvordan lytteren bevæger sig rundt i verden. Men der er også mulighed for at lade selve GPS-systemet spille med i musikken og gøre det måske mere interessant, måske mere indviklet, hvem ved. Så kommer der her et slide, hvor der er nogle forskellige tænkte eksempler på konkrete kompositioner, man kunne lave her i Aarhusområdet. Man kunne for eksempel forestille sig kompositioner, som passer til løberuterne ude i Rigskov. Man kunne også forestille sig, at man inde i byen lavede kompositioner, der har et samspil med bygningerne. Helt enkelt, hvis du nærmer dig en eller anden bygning, har den en bestemt lyd eller noget af den stil. Der er gode muligheder for at tænke på tværs af genre inden for det her. Man kunne forestille sig, at man kan blande musik med lydinstallation, med elementer fra radiomontage eller public service information. Der er rigtig mange muligheder i det. Når man så starter på sådan et projekt, der skulle være noget, så finder man ud af, at der er andre, der arbejder med samme eller lignende ting. Der har jeg ved at undersøge nogle forskellige ting. Den har altså hoppet noget med. Så er der så skærmen til det. Okay.
Det er fint. Der er for eksempel adaptiv musik, som er musik, der lader sig påvirke af lytteren. Det har en fleksibel struktur, der kan udvikle sig i forskellige retninger, afhængig af de inputs, der kommer ind. Det er altså en musik, som man kan påvirke, lidt som vi kender det fra handlingen i computerspil. Computerspil, der er baggrundsmusikken nødt til at være adaptiv, for effektivt at kunne tilpasse sig spillet. Man ved ikke, hvilke valg spilleren vil tage, så alle muligheder skal være tænkt ind i musikken. Der kan fx være musik til forskellige niveauer, afdelinger i spillet, eller musik, der aktiveres ved en bestemt handling. Så er der et begreb, der hedder augmented reality, og ved det forstås, at den virkelige verden forstørres med et ekstra lag, f.eks. computergenereret lyd, video eller grafik. I modsætning til virtual reality, som skaber en simuleret verden, så er augmented reality, at man udvider brugerens oplevelse af virkeligheden. Her skulle der være forskellige nævnte forsøg med lyd og augmented reality. Hende man ser der, hun har noget GPS-udstyr, og det er fra et projekt, hvor man kan efterlade sig lydspor, som andre lige kan finde og høre via GPS. Så er der et projekt, der hedder Audio Aura, som eksperimenterer med at give nyttig information, når man bevæger sig rundt på arbejdspladsen. Det her det er fra et projekt, hvor man har lavet et bærbart system, som præsenterer lyd og billede for brugeren på bestemte steder, bestemte lokaliteter. Det her bruger man GPS til at markere de her lokaliteter. F.eks. en eller anden plads, hvor bygningerne har nogle bestemte lyde osv. Hvis man skal drømme stort omkring det her, så kunne man jo se hele verden dækket af GPS-kompositioner fra forskellige komponister, så man overalt kunne gå ind i den her parallelle verden, som udfordrer, beriger og går i samspil med den virkelige. Men der er forholdsvis langt igen, og lige nu så er det noget, jeg bliver klogere på hele tiden. Og der, hvor jeg står nu, er, at jeg har brug for at lave nogle konkrete, meget simple tests på at se, hvad man kan gøre med det her, og ligesom udvikle nogle værktøjer. Og så kan det være, at det bliver til noget helt vildt en gang. Nu er der pause, men I skal alle sammen huske, at I skal skrive en fortælling. Hvad for nogle af jer? Vi skal have 20. Og det er til det her nummer, I har 20 minutter til at gøre det. Toilettet lige herinde fungerer ikke særlig godt, så jeg synes, at gå ned i underetagen, hvor der også er en rigtig fin udstilling. Vi ses om 20 minutter.